Jeg har været prostitueret, og jeg har været striptease-danserinde, da jeg var 18. Og haft massageklinik. Jeg var 11-12 år cirka, da jeg stak af hjemmefra. Jeg blev voldtaget, da jeg var 10 år. Og så tog jeg ind til København og kom til at gå et træk derinde, inde i Istedgade. Så kom der en mand hen til mig og spurgte, om jeg kunne tænke mig at være med i en pornofilm. Og det sagde jeg ja til. Så begyndte jeg at lave live show og lesbisk show ind i pornoklubberne. Man kan godt se, at jeg blev rig på det. Jeg tjente 1,5 millioner om året. Det er 40 år. Det har tjent, måske ikke altid lige 40 år, vel, men det er mange, mange år, jeg har tjent penge i. Ikke? Jeg var meget sød over for kunderne, når de kom til mig. Men når vi først gik i gang med det seksuelle, så kunne jeg ikke fordrage dem. Så blev jeg iskold. Nogle gør det, fordi de er ensomme. Så tænker de, at jeg går ned og køber en pige på gaden. Hun kan give mig lidt kærlighed. Det er det, de tænker, nogle af dem. Men det er jo sygt, det de gør. Fordi de kan ikke få kærlighed eller noget som helst. De kan købe. De kan købe et hul, for at sige det rent ud. Og ikke andet. De får ingen kærlighed eller noget. En død krop. Hvad tænker du, når du hører ordet porno? Så tænker jeg beskidte sex scener, samleje scener og sutte scener og pisk. Verden, den er så pervers. Den bliver mere og mere pervers. Det kan man se. Bare for 20 år siden var det ikke nær så slemt med sex. Og det sex, de mænd vil have, som kommer, det er nogen, de vil, for at sige det rent ud, skides i munden og tisses i munden. Er der noget, man skal overveje, sådan, inden man ser en pornofilm? Inden man, man skal ikke gå ind og se en pornofilm. Man skal holde sig langt væk fra det, for det bliver en hel mani. Det er jo både bagmændene og kunderne, og det er jo det hele, som de er sat sammen nu i dag. Bladene og sådan noget er jo fyldt med alle mulige perversiteter. Så man bliver helt dårlig af det. Og det ser børn. De ligger jo frit tilgængelige i butikkerne. Jeg har ikke oplevet det godt på nogen måder. Men jeg har en tanke om, hvordan det kunne være. Der må findes noget, der må være skønt ved at have sex. Hvis man elsker hinanden begge to. Og så have bare ligge og nyde hinandens kroppe. Og ja. Der må være noget, der må være skønt ved det, hvis man er to, som elsker hinanden. I 89, der sad jeg inde i fængsel, i Vesterfængsel. Og der hørte jeg, jeg kørte på radioen, så hørte jeg en, der talte noget om Gud. Og jeg har altid været fascineret af det overnaturlige. Så jeg skruede ind på den kanal. Det var en kristen kanal i København. Så spurgte han, om vi ville bede sammen med ham. Frelsebønnen, og det gjorde jeg så. Da det var færdigt, slukkede jeg for radioen, lagde mig ned for at sove. Lige pludselig så ser jeg et stort lys, som blænder mig. Og så er der en stemme, der siger, frygt ikke, det er din Gud, der taler til dig. Jeg har hele tiden savnet kærlighed i mit liv. Der har været et tomrum inde i mig. Og jeg har bedt til Jesus nogle gange, hvor jeg tænkte, jamen han må være der et eller andet sted. Men jeg fik ikke noget svar. Men det har jeg fået nu. Jeg har lidt så frygtelig meget af angst og frygt. Gud har sat mig fri af det. Også dem, som er glade for at være i sexindustrien, de bliver også kede af det på et tidspunkt. Fordi de finder ud af, at de mangler noget. Og det, de mangler, det er Jesus. Jeg føler, jeg har fundet en skat, og den vil jeg bare ikke give væk til nogen. Forstår du, hvad jeg mener med det? Jeg har fundet en skat, og den vil jeg bare beholde. Jeg vil give alt for den. Jeg vil aldrig gå tilbage til det liv, jeg har levet før. Det er jo Satan, som har gjort det mod mig. Og jeg synes, jeg har slidt mange år for ham, og nu må det være slut. Der er et sted i Bibelen, jeg kan ikke huske, hvor det står. Men det er om en prostitueret. Jesus, han hjælper. Og siger, gå bort og synd ikke mere. Din synder er der forladt. Men det var som om, han sagde det til mig. Nu er jeg kongedatter. Det var mere end hvad jeg var før. Der var bare noget skidt, der var på gaden, ikke?
for andre mennesker og sådan noget. Nu er jeg en kongedatter. Og jeg siger halleluja for det.